Hvad har vi på vægten? 588. 588. Yes, vil du have en kontrolvejning til, Michael, eller er det det? Skal vi tage en til? Du trykker den bare lige på 0. Og den viser stadigvæk 588. Det vil jeg jo gøre, hvis jeg er dig. Ja da. Men 25 til 93. Det er 68. Så tager vi omkredsen. Ja. 51,5. Flot fisk.